Nu er vi inde i efteråret. Faktisk går vi ind i den sidste efterårsmåned i dag. Det er 1. november. Og kig lige her. Det er fantastisk. Der er stadig lidt vindruer. De er altså gode. Men det er ikke det eneste guld, der gemmer sig på en sådan vinranke her. Skal vi se. Sådan et blad her, det kaldes et vinblad. Så vi skal lave dolmer, og følg med. Skal I se, hvordan det går til. Først tager vi vinbladene og koger dem igennem cirka 5-6 minutter. Så bladene lige bliver sådan mørnet. Når bladene så er kogt de her 5-6 minutter, så skal de op lige skilles ad en gang. Og så skal de bare lige køle af. Så skal der hakkes friske krydderurter. Jeg har taget noget mynte fra haven. Taget noget hvidløg, som jeg lige hakker groft. Og endelig så har vi noget timian ude fra haven. Vi har så meget timian. Så er farsen rørt, og jeg har blandet det hele i krydderurter, ris og så videre. Så nu skal jeg lave selve dolmerne. Jeg tager noget farsen, og så former jeg det. Og lige at se, det kommer for meget med, eller. Og så vikler jeg simpelthen bare bladene op her. Fint. Sådan. Og så ruller jeg det. Sådan. En lille fin dolmer. Og så skal jeg lige have rodet sådan en hjemmelavet chiliolie fra. Den her chiliolie tager jeg så og pensler på dolmerne. Sådan, ja. Alle sammen. Så skal de ind i ovnen. Så. Og den er selvfølgelig varmet op. Den er varmet op til 225 grader og cirka 40-45 minutter. Kigger og ser, at de er fine og gyldne, så tager vi dem ud. Og ja, klar til servering. Et lille net brød med irakisk brød, lidt salat, lidt tzatziki og lidt dolmer. Kan man forlange mere? Næppe, hva'? Bon appetit!